dig. Vi er fra Vejle Gymnastikforening. Vi er Team Gymni Plus. Og skal vi stå i Pirsum til Aalborg Halvmarathon. Vejle Gymnastikforening er en forening for alle. Der er 21 forskellige hold, med noget for alle aldre. På vores teamhold er vi en masse gymnaster. I alderen 9-16 år. Vi er et konkurrencehold, der har været med til Jysk og Fyns mesterskaber. Og til sommer der skal vi deltage i DM på Sjælland. Det bedste med vores gymnastikhold, det er sammenholdet og den måde, vi alle sammen dyrker gymnastik på. Vi har rigtig meget erfaring med at hæppe på hinanden til diverse konkurrencer og opvisninger. Og jeg glæder mig rigtig meget til at løbe hen forbi os, da der kommer til at være en masse larm og klappen og bare glæde.